Det I ser her, det er 3 dage efter at Rolf blev født. Der kom jeg tilbage fra intensiv og fik en masse gæster. I kan se ham, lille troldebassen, der sidder dernede. Det er altså Rolf. Han er ikke sådan helt tilpas lige der. Der er nok for mange mennesker, der er for meget aktivitet og sådan noget. Men ellers så glæder jeg til, at han sover godt og hygger sig. Han blev født den 25. april 81. Og det var jo sommertid dengang, så det blev jo lidt af en astrologisk oplevelse. Men han er altså født med som tyr med løven i Askeland. I en grad i løven. Og nu kan I se lille brumbasse der. Er han ikke nuttet? Det er altså blevet optaget af en 8mm film, det her. Som er blevet kørt over på en VHS, som jeg nu afspiller ved hjælp af mit kamera. Regulær lave afspilning. Der har vi Elisabeth. Hej Elisabeth, det var da helt fantastisk at se dig igen. Og her har vi Erik. Altså, det er Eriks kæreste, og her kommer Erik. Der er Erik. Og så har vi en af dem, jeg gik på kursus med i kemi, tror jeg. HF, jeg har kedet mig lidt, så jeg tog sådan nogle ekstra kurser. Og I kan se, der sidder jeg og spiller fransk klovn. Det er jo også sjovt. Ja. Det har jeg nu altid gjort. Det er ikke noget nyt. Men det har da været meget munter. Og der så har vi lille brumbasse, lille Rolf der. Sidenhen kom til at hedde Kevin Rolf, i stedet for Rolf Vincent. Vi tog navnet. Vandring. Der er min kemilærer. Han var rigtig nuttet og sød og kærlig. Med Rolf. Så det var jo fint. Og der, hvem er det nu vi har? Det var Leila, der var der. Leila var jo med til fødselen. Det var jo rigtig hyggeligt. Og Leila havde faktisk Tine med, efter jeg kan se en lille bitte Tine, der er bagefter der. Men alle folk kigger simpelthen så smilende på dig. Og ja, jeg rækker tungen som sædvanlig. Men det er meget sjovt at se. Det eneste dokumentation, der er for Rolfs fødsel eller efterfødsel. Det var jo egentlig meningen, at filmen skulle være taget ved fødsel, men det blev det ikke. Så nu er det, det er film 2. Og der prøver vi at give. Her har vi Allan. Wow, det var sjovt. Her har vi Preben. Der har vi mig. Og der har vi Werner. Gud, ja, ham har jeg ikke set længe. Der har vi lille Rolle her. Det var nem at få til at grine. Han sådan sad og blev sur, så var han meget nemt til at fortælle. Det har jo været en ren fornøjelse. Så sådan er det. Her har vi Tine. Var hun smuk dengang. Ja, hun også i dag. Og hun har selv fået en søn. Her har vi Rolle og mor. Nu kommer vi over ind i en eller anden boldedal. Det er Rolfs bedste far og alle hans dejlige kvinder. Hvis I har kendt ham. Jeg vidste, at jeg ved jo, at han har haft en rigtig mange. Og der har vi en af de Lara, der er dernede. Ja. Altså, jeg skal i hvert fald sige en ting, at det er... Jo, det er Lara. Det er, at min far har taget billederne selv, så det har set hyggeligt ud. Ja, og der har vi simpelthen, det er Madeleine, der sidder der i de gule bukser. Det må jo være en anden en, som jeg ikke kender, og jeg kender ikke de to andre. Madeleine, det er hende, der er lige front for i den røde bluse. Det er jo også meget sjovt at se. Ja, og det er Lara, dengang hun var lille.
når jeg så ser hendes søn i dag, så ligner hans kæft moren op og ned af det. Så det er jo meget, meget lækkert. Jeg kan se, det er også taget af en 8mm film, så det er heller ikke nemt. Men dengang i 60'erne, der var det jo rigtig moderne at være velklædt. Med lange støvler og... ja. Der er min far, og sammen med alle hans kvinder. Han har altid været meget glad for kvinder. Og Lara, hun står nærmest og går rundt og prøver at gøre opmærksom på sin egen, hvem hun er. Og hun tænker, hvad er det, han laver? Papa. Jo, det ser rigtig hyggeligt ud. Og de hygger sig, og der er masser af kærlighed i det der. Så nu er han så på vej op ad en kirke. Og efter jeg kan se, så er det Orléans. Det er i hvert fald kirken i Orléans, det er ikke Notre Dame. Nej, det er Orléans-kirken. Den er godt nok flot. Wow. Sådan er der jo mange af de der katedraler i Frankrig, som er vanvittigt flotte. Nå, der var lige en, der ikke rigtig lige kunne klare. Det er også det samme problem, jeg har med de her kameraer. Det der zoomen ind og ud. Så nu har jeg valgt at holde den på én standard. Jo jo, jeg er fornøjet. Og gense de der 8mm film. Der løb filmen lidt stærkt der, hva'? Det kunne selvfølgelig også være min videomaskine, det tror jeg nu ikke på. ja. Læg mærke til, at de her kirker, de har nogle fantastiske flotte musikker. Det er mere end hvad man har i de protestantiske kirker, men så er der jo så mange andre ting, som er endnu mere spændende i de protestantiske. Men der kan I se. Jo, det er kirken i Orléans. Der er ikke noget at gøre der. Men den er flot. Vildt flot. Hav. Tidlig søndag morgen skønner vi os ud af byen. Solen bager ned fra himlen, ja. Det er dejligt syn. Vi skal ud til stranden. Vi skal ordentligt slappe af, ja. Vi skal danse. Vi skal danse hele dagen. Du har altid, jeg synes altid, at det er gode små. Det er jo skidt. Det er ret morsomt. Kommer ud til vandet, hvor vi ser os lidt omkring. Nogle piger i bikini. Ej, det er altså vildt flot. Det her, det kan da altså også være det, jo, men det ligner altså virkelig Orléans-kirken, det her, så. Ja. Jeg kan i hvert fald kun sige, at vores interesse for film og sådan noget, det stammer simpelthen. Og så, at man er vokset op med tv før alle de andre. Det har også gjort gavn. Det er fint, hvis vi tager det. Det er jo. Det er jo. Og der kommer en ven. Og det var det. Og det var det.